Nu har vi fået sat hvide skiver op derude, og så skal vi have gang i løftet. Løftet er meget vigtigt for duelskuddet. Det er hele ryggraden i skuddet. Et godt løft er lige med et godt skud. Vi laver det, vi kalder et fjederløft. Det vil sige, at vi fatter vores våben, går op, sigter på skiven i sigteområdet, og så presser vi armen ned. Når vi så slapper af i armen, så vil I se, så kommer den automatisk op i sigteområdet igen. Vi bruger ikke så meget muskelkraft, det er meget lettere at gennemføre skuddet. Forstod den? Ja. Okay. Lad os prøve det. Vi tager lige fat i pistolerne, og så lige prøver at øve den der et par gange. Lige se, om I kan få den ind. Op og finde sigteområdet. Og så pres armen ned. Det vigtige er, at I har den anden hånd placeret enten foran jer eller i lommen, der hvor I finder det naturligt. Prøv lige at køre skiven med ryggen til. Sådan. I kan se, nu har I kanten fremme. Skiven den roterer om sig selv, eller vender omkring sig selv på midteraksen. Det vil sige, at I har altid midten at sigte på. Enten på ryggen eller på centret af skiven. Okay? Skal vi prøve med noget i? Godt. Vi går klar til skydning. Vi tager 5 skud. Med 5 patroner lad. Anlæg høreværn. Er skytterne klar? Blev alle færdige? Aflad, læg våbnet. Bliv lige stående. Det er vigtigt, at I er klar første gang. Ikke anden gang. Første gang. Det første skud tæller os også med. Så når skiverne de står derude, og vi går klar til skydning, så er det så op og finde sigteområdet, pres armen ned og klar til det første skud. Det er ikke anden gang. Det er ikke når skiverne kommer frem anden gang, I presser den ned. Den skal være dernede første gang, I skal skyde. Okay? Det var ellers meget, meget fint afgivet. Der var et enkelt skud, der var I enige om at være meget sent på den. Men det gik. Okay? Vi tager 5 mere. Anlæg høreværn med 5 patroner. Lad. Er skytterne klar? Smukt. Husk at presse armen ned.
Blev alle færdige? Afladet. Læg våbnet.